Vi har om thalassemia. Thalassemia er en genetisk blodsygdom, som nedsætter evnen til at producere hemoglobin. Sygdommen den er ikke så udbredt i Danmark, men det er dog en af de hyppigste genetiske sygdomme på verdensplan. Der er to typer af thalassemi. Der er alfa-thalassemi, som når man har det, som er dødfødt eller dør kort efter fødslen. Og så er der beta-thalassemi, som er den alvorligste type. Alfa-thalassemi, der overlever man som sagt ikke, eller dør kort efter fødslen. Genet for alfa-thalassemi sidder på det 16. kromosom, og nedsætter produktionen af alfa-polypeptidkæden i hemoglobin. Fostre, der er homozygot recessive, altså har det her alfa-thalassemi, vil dø, og moren kan risikere at blive svangerskabsforgiftet, da blodtilførslen bliver lav, som medfører, at moderkagen udskiller forskellige stoffer, som påvirker cellerne. Og beta-thalassemia er jo som sagt den mest alvorlige, som sidder på det 11. kromosom, og det har så en nedsætter produktion af beta-polypeptidkæden. Og for at overleve, så kan man så blive behandlet med blodtransfusioner. Og at det er autosomal recessiv vil sige, at det ikke er kønsbestemt, og man kan kun få sygdommen, hvis at man både får genet fra moren og faren. Men som figuren viser, så hvis man er hvid, så har man det slet ikke. Og hvis man er halv hvid og halv sort, så er man bærer af det, men man har det ikke. Men man kan give det videre til sine egne børn. Og hvis man som figuren er sort, så vil det sige, at man både har nedarvet gener fra både mor og far, og så har man så sygdommen. Symptomerne for thalassemi kan være, at man er bleg eller træt og har åndenød. Man har dårlig appetit og mørk urin. Man har langsommere vækst og forsinket pubertet. Man kan også have problemer med knoglerne i ansigtet, man bliver sådan lidt deform. Og så kan man få en gullig farve i huden og en forstørret mild hjerte og lever.